Det at få et barn, det er jo virkelig noget, der tærer på din krop. Jeg sprak 8 cm og skulle sys med 14 sten bagefter. Ja, og det var endda bare under selve undfangelsen. Som kvinde er det en god idé at lave en selvundersøgelse en gang imellem. Altså dernede, bare lige for at tjekke, at alt er, som det skal være. Og det man gør, det er, at man tager et spejl og simpelthen bare fører ned, og så kigger man. Nå ja. Husk lige ikke at bruge den side, der forstår at tage den. Min mand, han skulle holde julefrokost derhjemme for hele fodboldholdet. Og det synes jeg i og for sig egentlig er okay, og det er i orden for mig, altså. Sådan en rigtig mandeaften og sådan noget. Men på et tidspunkt, så begynder de at drikke sig lidt fulde, og så synes de, det er pisseskægt og begynder at lave lister over, hvem de har knaldet hver især, ikke? Det synes jeg bare er pisseirriterende og lidt for meget, ikke? Og røvpinligt, ikke? Specielt hvis der så lige er et navn, der går igen på samtlige lister hos alle 11. 12, hvis man tæller træneren med. Jeg synes egentlig ikke, mænd de er så svære at finde ud af. Altså, de har ligesom 2 tangenter, de kan køre på, ikke? Enten er de sultne, eller også er de liderlige. Så hvis man vågner om morgenen og lige tjekker, om han har stådreng på, og det har han så ikke, så ja, så kan man lige så godt bare hente de rundstykker med det samme.